machines meant to help us are out of control. I have to find a way to fix it all. And the answer is somewhere out in the Forbidden West. I en verden fyldt med sandkassespil, kan det nogle gange være svært at komme op og køre over endnu et plus 50 timers actionspil, hvor man bruger store mængder tid på at udforske digitale omgivelser. Friheden kan være både en styrke, en krykke og en hemsko, alt efter verdenens design, størrelse og kobling til gameplayet. The rebel leader, Regala, seeks to slaughter all those who've wronged her. She will kill anyone. Gets in her way. For mig balancerede Horizon Zero Dawn fra 2017 på lige præcis den knivsæg. Et visuelt vidunderligt spil sat i en interessant post-apokalyptisk verden, fyldt med store vidder at udforske, utallige mere eller mindre interessante gameplay-systemer og en fin historie, der til tider druknede i uendelig dialog med kedsommelige sidekarakterer. Om man kunne lide Horizon Zero Dawn, kom derfor i høj grad an på, hvor meget tid og tålmodighed man havde. Hvis man ønskede et stort spil, der hurtigt kunne sluge uger af ens tid, var spillet perfekt. Ønskede man sig derimod et mere kompakt, strammere designet spil, så kunne dele af Zero Dawn godt være en smule frustrerende. Nu er efterfølgeren Forbidden West landet, og derfor er det relevant at spørge, hvad Guerrilla Games så har lært af seriens første udspil. Svaret er stort set intet. Horizon Forbidden West er på godt og ondt i den grad en efterfølger til Zero Dawn. En efterfølger, der på mange måder forbedrer, forstørrer og finpudser seriens DNA, men en efterfølger, der også til tider drukner i indhold og mangel på stram styring. Resultatet er et glimrende og men temmelig traditionelt open world actionspil, men har du lige set grafikken? Horizon Forbidden West er et stort spil med et stort budget og store systemer, der desværre ikke altid harmonerer specielt godt sammen. Et godt eksempel er spillets historie og mytologi, der hver især er meget omfattende, men ikke altid spiller godt sammen. Keep your guard up. Oh, my guard is up. Up here. Problemet er, at mytologien bag Forbidden West og forgængeren er super interessant og med en lidt fjollet. En post-apokalyptisk verden, hvor menneskeheden er reduceret til stammefolk, mens mekaniske dinosaurusser dominerer omgivelserne. Der er masser af interessant design, komplekse samfundsforhold og visuelt interessante konstruktioner, der alle er med til at skabe en interessant verden. Problemet er bare, at selve historien ikke altid fungerer. Det store problem med historien er, at der er alt for meget af den. Horizon Forbidden West svælger simpelthen alt for meget i sine ikke altid videre interessante karakterer, der kort og godt ævler for meget. Manuskriptet svinger voldsomt i kvalitet, og de stakkels stemmeskuespillere må have krummet tæer under nogle af optagelserne. Det er ikke unikt for spil at have mangelfulde fortællinger, men der er bare så meget fortælling, der svinger alt for meget kvalitet i Forbidden West. Overordnet set synes jeg dog, at sci-fi-historien var rimelig tilfredsstillende og underholdende, men vejen frem mod slutningen er fyldt med mere eller mindre ligegyldigt ævl. Forbidden West er klart bedst, når man får lov til at udforske den interessante sandkasseverden. Man kan bruge rigtig lang tid på at udforske mystiske ruiner og finde skatte, mens man interagerer og ofte slås med og mod de mange robotter i verdenen. Forbidden West er samtidig langt mere vertikalt orienteret end sin forgænger, og det er virkelig en kæmpe opgradering. Mange af missionerne i Forbidden West er samtidig både spændende og velfungerende, og jeg nød virkelig at bruge tid sammen med Aloy, der stadig er en stærk karakter. Samtidig er der en virkelig god progression af evner og nyt udstyr, der dog til tider godt kan virke en lille smule voldsomt, men som samtidig gjorde, at gameplayet aldrig blev kedeligt. Got them all.
Forbidden West er en meget solid efterfølger til et meget solidt spil, der stadig ikke helt formår at transcendere open world-genren. Det gør dog ikke spillet dårligt, men dog en smule velkendt. Men er du på udkig efter et solidt, spændende og vanvittigt flot spil til din PlayStation 5, som du sikkert ikke kan få lov til at købe, så kan jeg varmt anbefale Forbidden West.